Hej og velkommen til den her video. I dag der har jeg fået mig selv til at... Jeg synes at nu vil jeg skulle til at optage noget ark for jer. Og det kan I se her. Og der vil komme en masse sæsoner med det. Det er nærmest kun ark jeg kommer til at spille på den her. Men altså, jeg har 20 startet lidt, eller mig og mine venner har 20 startet lidt, og vi har allerede spillet på en server. Hvor vi har sådan to af dem her baser her. En level 59 og en i level 90. Og vi fik dem begge to i går. Og vi har spillet herinde 3 eller 4 dage. Det er godt nok ikke mig, der har været med til at tæmme nogle af de store sataner der. Men det er da min Rexer. Og min Rabbi og min Uranus. Men i dag der skal vi ud på jagt. Eller jagt. Vi skal i hvert fald ud og dræbe et eller andet, eller tæmme T-Rex eller et eller andet på min Rabbi, som jeg kalder ham her. Og ja, jeg har kun opgraderet ham i movement speed og stamina. Ej, ikke kun det. Selvfølgelig også damage, som I ser hernede. 1000. Det er heller ikke normalt. Så. Men det er faktisk den her server her, der er så noget ekstra. Det er ikke en officiel server, det er en uofficiel. Og der er så sådan noget på, så det går hurtigere med at tæmme og alt det der. Så det går okay stærkt med at tæmme. Og også i level. Men altså, vi skal i hvert fald hen til Snowbarn. Vi er lige... Hvis mit kort eller skide kommer frem. Der. Vi er lige der, og vi skal hele vejen derhen. Så der kan godt gå et langt stykke vej. Eller vi behøver så også heller ikke hen til Stonebarn. Eller hvad hedder det? Snebarn hedder det. Men vi skal bare have fundet T-Rex, fordi det har jeg lyst til at tæmme lige nu. Den T-Rex vi havde dernede, det var faktisk ikke engang mig, der havde tæmt den alligevel. Det var faktisk en af mine venner, der havde tæmt den til mig. Den skal der sådan der. Men altså, som sagt, som jeg sagde i starten af videoen, at jeg kommer til at optage en masse episoder af det, man kalder Ark Survival Evolved. Fordi at det er begyndt at spille en del. Igen. Nej, lige sådan der. Den er ond, ikke? Jeg tror, jeg render hen med sådan af de der kæmpe nogen, der render hen og dræber den. Eller, jeg dræber den. Det er PvP på den her server, så... Ja, men jeg tror snart vi er henne med bjerget, medmindre vi er på bjerget, hvis vi skal bare lige op her. Så, det er bare der, hvor der kommer sådan en kæmpe T-Rex frem i hovedet, altså. Og jeg hader dem her. Oh, fuck. Scorpions. Jeg har ikke lige lyst til at slås lige nu. Men det her, det er... Jeg kan ikke engang komme forbi sådan en sten der. Væk. Men altså, jeg synes den her Raptor, jeg har ikke farvet den, jeg har fundet den i den her farve. Og jeg synes den ser fed i den her farve, så jeg har bare beholdt den. Så ja, får vi lige lidt stamina, så vi kan løbe væk fra T-Rexen, hvis den kommer. Hvis der er en overhovedet. Der er en sabertooth. Fuck. Der er en sabertooth bag mig. Jeg kan kigge. Så vi kan se, så har den virkelig meget damage, den her Raptor. Så jeg kan sagtens dræbe den. Nå er det den der. Jeg kan sagtens dræbe med T-Rex med den her. Det er det jeg vil. Men altså, jeg har andres rundt på den. Vi har været til lagen her i... ja, her til i dag. Der var faktisk til lagen. Jeg er faktisk kommet hjem i dag. Og så... der spillede jeg faktisk kun med den her. Hvad hedder det? Jeg spillede på den her i hvert fald. Den der. Men det ser ikke ud til, at vi kan finde T-Rex. Fuck, dør jeg nu, eller? Fuck. Nej, det var også lidt mærkeligt, hvis jeg var død der. Hvis vi kan finde T-Rex, så skyder jeg den kraftedeme. Så tæmmer vi den. Jeg skulle da gerne have nogen.
Yes, det har jeg også. Skød kraftstemme. Men altså, vi skal i hvert fald... FPS drops der. Det var helt sindssygt. Sådan der. Og så den der... altså, jeg ville være fucking glad, hvis det var, at jeg kunne finde en eller anden fucking... der var fucking fed i farven, fordi at... i stedet for at bare farve dem. Så vil jeg gerne selv på. Vi kan lige prøve at se den der. Det kan da godt være, at vi vil tæmme den i stedet for. Fuck, look. Den kommer kraftigt med, tror jeg. Ja, kom nu. Kan du komme op? Hvor fanden? Okay. Det er det deciderede lort til. Den er lige der jo. Kommer sgu en Karno. Den var også heroppe. Okay, hvorfor fanden hader de her dyr mig bare? Der står 2 de timer her i vildt jo. Ja, der. Hvad level er den i? Level 4. Det er godt nok low level. Hov ned og dræber dem begge. Hvad satan, den der vogn sgu da. Fuck, man. Jeg har ikke ret meget liv tilbage nu. Det var jeg for et eller andet. Der kommer T-Rex. Hvis det var T-Rex, jeg kunne nok godt have nakket, men altså... det er lidt sjovt at være ved at ø, altså. Det er simpelthen ikke. Der er en fugl eller anden. Shit, de timer simpelthen helt sindssygt, den var fugle her. Hvor mange fugle vil de dø egentlig? Det er lidt noget lort der. Mit interiør her, det er ved at være fyldt op. Dropper vi sgu bare lige en masse. Det her, det vil vi se gengæld gerne have. Det vil jeg. Så er den også meget hurtigere igen, og... skal vi se, hvad du tager. Hvad level er den i? Den er den der. Den kunne jeg nok faktisk godt have brugt, men... Scorpions, det er seriøst noget, jeg bare hader, fordi de er sindssyge. Er sindssyge, altså. De kan sgu være sindssyge. Der kommer en eller anden svender, mand. Shit. Okay. Hvad er det? Det er Sabertooths. Her er det hovedet, der er rapper. Jeg kan ikke lide det. Rabbi. Jeg kan ikke lide det. Du er simpelthen altså fucking dum. Level 4 og level 20. Nej, det gider vi ikke. Vi har en neddræber. Sådan bare. Shit. Den her raptor, den er seriøst også bare sindssyg faber. Det ser ikke ud til, at der lige nu er en T-Rex her. Er det en T-Rex? Er det en fucking T-Rex? Det er en fucking Karno. Jeg troede lige, at det var en T-Rex, tror jeg. Nej, det var det selvfølgelig ikke. Kom og Karno. Så stop. Måske lidt dumt, jeg hoppede herned. Jeg håber kraftedeme med det. Jeg godt nok, jeg kan komme op igen der. Ja, det kan jeg godt. Der var en fordel ved at være en raptor, altså. Hop. Og den er stenting. Okay. Vi rider længere ind i skoven og ser om vi ikke kan få en fucking T-Rex og se. Og dræbe. Eller at simpelthen
kommer lige an på, hvad level den er i. Jeg gider ikke tømme den, hvis den er level 4 eller et eller andet skød level. Ja, lad os se. Vi kan også tage en abe. Level af den abe der i den ser faktisk fed nok ud. Vi kan... Jeg ved, den skulle være. Jeg hader dem der, det er helt sindssygt, ikke? Dem der små nogen der, man kan ikke ramme den. Let's run. Nogle dyr vi kan bruge her. Der er en raft. Der er faktisk en raft, så men vi vil have en T-Rex. Det kan være, at vi er heldige, at der er en her. Men, som sagt, heldig. Det er overhovedet ikke sikkert. Og fast wraps. Hvor du ind? Så nu bare det den her Skype med mig. Nu må den lige vente med ham. Åh, shit! Der skal bare løbes nu. Hvad jeg er movement speed nu. Jeg kunne nok godt have nakket dem, men jeg vil hellere være på den sikre side. Den er... Lad os prøve at løbe længere. Hvis jeg kunne se helt andet. Jeg har fucking også 600 stamina, 1000 damage og 160 cirka i movement speed. Så resten det bliver bare movement speed, den bliver attacket. Nej, hvad hedder det? Opgraderet i. Det er godt nok lidt rap, at vi ikke kan finde den fucking T-Rex. Liv, der har den også okay meget. Nej, det har den ikke. 640. Fuck, hvis jeg så stok med mig. Det kan man bare ikke. Man kan ikke sidde stok med fucking raptor. Er det en T-Rex? Er det 2 T-Rexes? Gå nu væk. Raptor hovedet, mand. De slår sig mod hinanden. Eller hvad? Hvad level? 16. Og... Jeg kan ikke se det. Ej, nej. Ikke ned i den. Sekten der. Ja, level er 9. Level er 9. Var der ikke 2? Level 60. Det vil ikke være dårligt. Hvad fanden er der ved at dø? Og hvis den fucking dør, ikke? Så er det rip. Og jeg kan ikke gøre noget. Hjælp. Hold kæft for det rip, mand. Og så en lille fucking 60. Og så finder jeg en. Der er level 60. Og hvad sker der så? Den dør. Den bliver fucking smadret af en flok myg. Hvad med den der? Er den der kun er level 16 eller? Gå nu væk, seriøst, mand. Jeg gider fandme ikke mere. Så. Fuck det. Vi skal have den fucking... Vi tager den. Uanset hvad. Nej, ikke uanset hvad. Hvis den er lort, ikke også? Level fucking 4. Så er der 3. Så er der 3 på det sted. Sabertooth. Kommer
Fuck, det ved du mig, hva'? Det ved du mig. Den er alt for hurtig, sådan raptor, det er helt seriøst. Nej, har jeg fået en fucking bird som fucking fjende? Havde den været fugl? Nej, den er ikke min fjende. Det var den så. Det er fandme rip. Fuck da dig, lortefugl. Ej, seriøst. Jeg kan ikke ramme. Dø nu! Nå, men tak fordi I så med i første episode af den her Ark Survival Evolved, som jeg er begyndt at lave, og jeg håber I vil se alle mine andre videoer. Farvel!